kidding, you're taking this too far. En af min mors retter og går ud af dør og laver en hjemrøveri ind hos gammel dame med epilepsi. Gammel dame med epilepsi er bange for fucking perker med hue med huller i. Begynder at skrige, min hånd på hendes mund, min ven i hendes punkt. Maja løfter hende over i seng som en hjemmehjælper og overlader hende til hendes epilepsi som en hjemmehjælper. Maja siger til min mor, hun trænger til en, der laver strøg på hendes ryg og hjælper med kartofler. Men mor siger, det handler ikke om strøg og kartofler, hun skræller selv. Eller to døtre, der skræller hun har. Hvem er min mor uden hendes tørklæde? En kvinde med grå hår mellem de sorte. Kvinde født i flygtningelejre, der bliver smuk og ung, men gammel nok til at gift med en mand, der viser en tilfældig Danmarkland og en pude på hendes hoved, med tørklæde på hendes hoved. Hun er bare muslim, og nu hun er en enlig tørklæde i betonblok med fem chakalbørn født på 5 år uden en kejsersnit. For dem de kunne ikke snit den halal. Jo, nu hun er skilt på dansk, men på islamisk. Hun skal stadig adlyde far til børn, selvom far til børn har lavet gift på dansk og på muslimsk.